Jamen, som jeg sagde før, hvad B-film er. Hun laver kvalitetsfilm. Det er brugt väldigt lite pengar. Low budget. Som jeg ser det, så er det film, der er lavet på et smalt budget. Jamen, som jeg sagde før, film med pil nedad. Jeg hader det. En enkel actionpræget historie. Jamen, som jeg sagde før, derfor kan de godt indeholde oplevelser for folk, fordi vi er jo alle sammen forskellige. Dårlig klipning. Dårlig klipning. Altså, det kan også godt være, at man bliver irriteret over det nogle gange, ikke? Det er plat. Jamen, som jeg sagde før, B-film kan tit være meget bedre end andre film. Jamen, som jeg sagde før, Jamen, dårlig skuespil, desværre. Wait a minute. Oh, wait a minute. You gotta understand, man. I never even saw these assholes before. Altså, udtryksmæssigt er det sådan meget amatør. Som den filmen vi så igår. Det blev bara så en dålig kopia av någon Tarantino. Och så. Ja, det var Bleeder. Bleeder. Jeg kan ikke ordentligt noget at sige. Nej. Du må da være udskidt, ikke? Der er nogle ting, der ligesom falder igennem nogle gange. Jamen, at der kommer en mikrofon ned og sådan noget, og når de kører bilræs, så er det en Dacia, hvis der er en stor bil. Man kan se kulisserne vælter, og man kan se, at man tror ikke rigtig på illusioner, eller man skal sige. Hvad B-film er. hun laver kvalitetsfilm. Jeg hader det. Det är brukt väldigt lite pengar. Jeg hader det. Low budget. Jeg hader det. Som jeg ser det, så er det film, der er lavet på et smalt budget. Hader det. Film med pil nedad. Hader det. En enkel actionpræget historie. Hader det. Dårlig klipning. Hader det. Altså, det kan også godt være, at man bliver Hader det. irriteret over det nogle gange, ikke? Det er plat. Jeg kan ikke lide det. Der er en samtale, der er en kommunikation. Det er uintelligent. Jeg kan ikke lide det. Hader det. Hader det. Hader det. Hader det. Hader det. Hader det. Hail to the king, baby. Cut!